Og der er stadigvæk gang i det samme vandbad, den samme gryde. Man kan sagtens holde det kørende rigtig lang tid i sådan en simpel skål. Man behøver ikke alt muligt fancy. Jeg kunne rigtig godt tænke mig at vise jer, hvordan man sådan nemt kan lave et par andre gode marcipanklassikere. Marcipanbrød, som de fleste jo tjener. Ganske simpelt. Man ruller sin pølse. Bum. Sådan der. Og så halverer man dem. Så har man små, fine brød. Det er sådan den ene model, og man kan jo ælte sin marcipan med alt muligt. Det kan jo både få kokos, eller konjak, eller rom, eller rom og rosiner, eller hvad det skal være. Der er jo heller ikke nogen grænser her. Det er sådan den ene mulighed. Den andre mulighed kunne jo være sådan. Og så laver vi simpelthen bare nogle kugler. Og de kan jo også røres med alverdens ting. Eller man kunne lave et indlæg og nougat i. Så havde man nougat marcipan kuglen. Man kunne jo gøre hvad som helst. Det er jo kun fantasien, der sætter grænser her. Men jeg kan godt lide, at det er sådan den rene smag. Ren marcipan. Måske lidt konjak i marcipanen. Og så lidt mørk chokolade. Sådan der. Og så kommer vi til gaflen. Man kunne godt få en, der var beregnet til, som så ser sådan her ud. Men det er ikke nødvendigt. Man kan sagtens klare sig med de her gafler, som vi har her, som vi bruger, når vi har de her sådan, små kurser med hårtøren og gaflen. De tyver vi for 1 krone nede hos Frelsen her Skenbro. Så det behøver ikke koste en formue. Og de skal jo bare lige vendes i den tempererede chokolade. Bum. Sættes over på kanten. Så lander vi 2 gange op i den hakkede chokolade. Sådan. Og så bliver de simpelthen bare lige rullet. Ikke overkompliceret. Dejligt nemt, rustigt, tager sig rigtig godt ud, når de kommer op i en glasskål eksempelvis. Og så smager det bare super godt. Sådan. Og den her hakkede chokolade kan jo sagtens gå med. Næste gang, at man skal lave konfekt. Der er jo ikke noget, der er spildt, eller der er ikke noget, der skal smides ud. Sådan der. Det var lige kuglerne. Og så et af de her sådan små brød, som jo, som sagt, kan røres med hvad som helst, komme til at smage hvad som helst. Og de kan jo også dekoreres med hvad som helst. Men nu har vi bare lige valgt her at holde det i det sådan helt rene, mørke hjørne. Jeg kan godt lige sætte den over på hjørnet. Og det er en gaffel til 1 krone. Det er fint lige med handskerne på, lige til at hjælpe den lidt på vej. Når at man lige kan se, at der lige kommer lidt fødder på. Så lad det endelig sætte sig lige en lille smule, før man ser de der fødder nu.
Sådan der. Må de godt se ud, ikke? Og vi kan jo se, at vores chokolade den er super godt tempereret. Det er jo det, der er vigtigt. Det er det absolut vigtigste. Her. Så er det simpelthen, så lægger man jo bare lige et lille snit her. Bum. Kigget med. Jamen, så har vi lige været omkring tempereringen. Og vi har faktisk haft gang i gryden i halvanden time. Og den ser stadigvæk super perfekt ud. Super perfekt. Flot temperering, vi har fået lavet, og det kan du også sagtens lave i dit helt eget køkken derhjemme, uden det store. Vi har lige med vores flotte temperering fået lavet nogle små marcipanbrød, og man kan sagtens lige skære den der sådan fod nu. Og det gør altså ikke noget, at man kan se en lille fod, de er jo håndlavet hjemme hos os selv. De små marcipanbrød, kuglerne, der rullede chokolade. Vi har lige fået lavet nougat-klassikeren, og så har vi lige fået lavet et par små plæsner. Det er ikke stor kunst det her, men det er tempereringen og chokoladen, der er det vigtigste. Og det kan vi have lavet. Vi har til dato ikke haft en anden her i værkstedet, som har været inde på vores 2 timers kursus, og som ikke er gået hjem med at kunne tempereringen med en hårdtørre, en skål og et vandbad. Så det er bare med at komme i krig. Tak fordi, at du kiggede med.